ser, hvordan man powersatter. Laver et reverse. Det er nemt nok på ramper selvfølgelig. Den her rampe er smadret, ikke? Man står bare normalt på det. Kommer kørende. Og så hiver du den bare foran sig. Hiver bare. Mens den kører selvfølgelig. Og det er en reverse hele vejen rundt. Så det kan du også godt gøre. Men så falder du måske af. Det er svært. Meget svært. Start med bare en lille smule. Hvad kan man kalde det? Det er selvfølgelig nemt nok, når man kan. Men jeg kan lige prøve at vise igen. Man river den bare. Man lægger vægten foran, og skriver den bare. Noget af vægten, 75% af vægten ligger der i det forreste ben. Det er ret nemt.